Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Tilbage med Aachen. Serien, hvor vi skal prøve at få Aachen op i tilbage i ligasystemerne. Første mål bliver 3. Bundesliga, og det kræver, at vi kommer til at ligge på en førsteplads i ligaen. Siden sidst har vi spillet et par kampe. Vi spillede 2 kampe mod Stralen og Düsseldorfs anden hold. Og Stralen, de blev slået 3-1, og det giver egentlig meget god mening efter den der fantastiske kamp, vi havde mod Oberhausen, og vi så desværre taber 2-1. Jeg lavede lige nogle småjusteringer på taktikken, og det har gjort, at vi fik de her 2 sejre efterfølgende. Det har sådan gjort, lad os lige tage det med det samme. Det er, at vi har sat sig lidt mere en lidt højere preslinje, markeret lidt tættere, og sat fokus på noget genpres, og det er faktisk det. Lidt mere afleveringsdirektighed, det bliver sådan lidt mere standard. Og det er faktisk de ting, jeg sådan lige har ændret i taktikken. Så ikke fordi, at der er lavet mange store ændringer, men jeg synes, vi mangler lidt det her genpres, når vi mister bolden, at de skal op og presse på igen. Det har ikke lykkes for os, og vi har mistet bolden meget hurtigt, og der er ikke rigtig nogen, der går til manden, når modstanderen får bolden. Dagens kamp, det bliver mod Wuppertal, som ligger nummer 3 i ligaen. Wuppertal er favoritter, de er på hjemmebane. Så nu må vi se, om vi kan få en udebane sejr. Det har vi faktisk ikke fået endnu, som det ser ud. Nej, vi har ikke fået en udebane sejr endnu. Så forhåbentlig kommer første udebane sejr i dag mod Wuppertal. Det er selvfølgelig en helt anden størrelse. De ligger nummer 3, og det er nok det bedste hold, vi kommer til at møde indtil videre. Det bliver Wuppertal. Det lyder ikke meget, men men i og med, at det ligger nummer 3 i ligaen, så må jeg sige, at det bliver noget for, os. Men vi kører. Jeg stiller med nogenlunde samme taktik. Jeg har faktisk kørt den samme taktik i rigtig mange kampe i træk nu. Og det er simpelthen gjort, fordi at, det har fungeret. Og der er ikke never change a winning team, som man siger. Og især ham her, Sergio Peter, som lige skød på frispark, han har gjort det ekstremt godt. Rigtig gode spiller, vi har fået fat i her. Så det ser lovende ud. Men den 5. plads PT, det er jo egentlig det, som bestyrelsen gerne vil have. En øverste halvdel, så lad os se, om vi ikke kan prøve at skubbe helt på, så vi kan få en komme op på førstepladsen forhåbentlig meget snart. Det kunne være rigtig fedt i hvert fald. De kræver for en sejr mod Wuppertal her på udebane, og Wuppertal de kommer i angreb nu. Og de får så scoret os, så det er jo rigtig godt. Scoring af Wuppertal, Victor Meyer efter 20 minutter spil. Det er ret skidt. Nu får vi også en skade. Glovaks er skadet. Vi sætter Blendini in the City ind. Jeg tror, han hedder, jeg ved ikke, hvad han hedder. Det er et sjovt navn. Men ja, lad os må se. Vi kan nok gøre meget nu. Det skal i hvert fald helt sikkert, at vi skal... Nu ligger Wuppertal faktisk nummer 1. Siger også noget om det hold, vi møder i dag. Det er et stærkt hold. Kom så. Vi presser lidt, synes jeg. Både på skud og skud på mål og boldbesiddelse og så videre. Laver alt for mange frispark. Et skud fra Wuppertal igen. Det skal vi gøre bedre, det her. Spørgsmålet, om vi skal efterhånden lave en udebanetaktik. Det tror jeg godt, det kunne være en mulighed for os at have 2 taktikker. En på hjemmebane og en på udebane. Det er nok ikke helt dumt at tænke de tanker i hvert fald. Tænker vi prøver at se, om vi kan lave lidt om på taktikken. Kan spillerne rykke lidt længere ned? Ikke fordi jeg tror, det måske hjælper det her store, ser det ud til.
kom nu. Tager Vincent Bosen ud. Og sætter vores afrikanske ven ind. Mbongo. Ah, det... Vi er lidt presset, det må jeg sige. Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre? Noget ny kantspiller ind måske. Offensiv spiller. Jeg tror, vi prøver med tre centrale midtbanespillere. Og... Har lidt mere tyngde på midtbanen. Det prøver vi. Hagemann. Saric. Ja. Men der er ingen tvivl, vi skal prøve, jeg skal til at arbejde på en udbanetaktik. For det her, det duer ikke rigtigt. Då, kom nu. Men okay, 1-0 til Wuppertal på udbanen, det er jo ikke dårligt. Ikke dårligt. Vi har skiftet målmand for resten. Vores normale førsteårsmålmand har været på landsholdsrejse med Libanon. Så han har ikke haft mulighed for at bruge et stykke tid. Og jeg synes faktisk, ham, vi har nu, han har gjort det rigtig godt. Så han har fået lov til at blive stående til den her kamp. Ja, vi bliver spillet lidt ud af banen lige nu. Det må man bare sige. Okay, tab 1-0. Det er måske også meget heldigt nok, som det ser ud lige nu. Frispark. Vi laver alt for mange frispark lige nu. Nå. Et nederlag på 1-0 mod Wuppertal. Ja, det var ikke en skøn kamp. Det var det ikke. Det var det bestemt ikke. Ja. Et forholdsvis kort afsnit om et nederlag. Ja, det kunne godt blive bedre. Det bliver bedre, det er jeg sikker på. Men hvis vi skal sådan tænke en udbandt taktik, nu kan jeg prøve at tage med på rejsen her. Vi har noget defensivt her. Det må heller ikke blive for defensivt. Det kan være noget direkte kontra. Kunne også være en mulighed. Og så kører et eller andet eller det her. Skal jeg ikke anvende... Ja, det ved jeg ikke, om vi skal anvende en angriber. Vi kan prøve at se, hvordan det lige passer. Kører man sweeper målmand i stedet for. Bakpositioner, det ser fint nok ud. En kontant. Det kunne vi godt bruge også. Wingback. Har vi også Ankermann. Har vi faktisk David Pytz. Boldvindende. Det er ikke sikkert, at han lige skal være boldvindende. Overgangsspiller. Frem og tilbage et binde. Det kunne faktisk godt være mulighed. Mulighed at bruge ham som overgangsspiller. Og så har vi en fremskud. Har vi andre kan bruge som overgangsspillere? Det har vi. Gyler. Og så kan man bruge en... Kai David her. Højre kant. Og så har vi venstre. Sager Peter som en indvendt angriber. Kunne man godt prøve at forsøge. Og så har vi også lidt mulighed for en fremskud. Ja. Der er bolden.
Jeg kan køre en overlap i højre. Så skal jeg aflevere dybden til en fremskudt angriber. Eller arbejde bolden i feltet. Det tror jeg. Omstilling. Hvor man skal rulle... Rulle ned til midterforsvar. Eller... Bare hele baglinjen. Meget defensiv preslinje her. Ja. Det kunne godt være noget af det, vi skal prøve at teste her den kommende tid. Næste udkamp, det bliver med Bonn. Det kan være, vi skal... Det kan være, vi skal prøve at se den live i action. Nu får de mulighed for lige at træne på den, og så... Så kan det være, vi skal prøve den mod Bonn, og se, om den, om den kan give os noget. Det håber jeg da, i hvert fald. Vi prøver at se på det. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses mod Bonn på udebane, og vores nye udebanetaktik. Forhåbentlig kommer den til at virke. Det finder vi ud af. Kære det godt. Hej.